Okay. Lineær funktion, hvor vi gerne vil kende en funktion, der går igennem to punkter, som er lineære. Vi ved, at vi skal finde a, så kan vi sige y2 minus y1 divideret med x2 minus xn. Så det gør vi. Så den hedder 25 minus 7 over 9 minus 3. Og det er hurtig hovedregning, og det giver 18 over 6, hvilket også er 3. Så ved vi, at a er lige med 3. Så skal vi bare lave det med b, hvor vi sætter dataen ind for a, for det kender vi. Så vi siger, b er lige med 7 minus a gange 3, hvor det er x1. Det er lige med minus 2. Så har vi a og b. Og en standardfunktion hedder f x lige med ax plus b. Så nu sætter vi bare vores a og b ind. Så vores hedder f x lige med 3x minus 2. Det er løsningen. Det er sådan, man løser sådan en.